alle sammen. Jeg vil gerne sige tusind tak for en rigtig god debat. Man kan ikke sige andet end, at den har været spillevende, og der er blevet sagt meget om mange forskellige emner. Vi har været omkring alt fra Lone, der talte om børnekonventionen, og Morgan, der gjorde opmærksom på udfordringerne i vores yderområder. Anne Lund, der talte om terrororganisationen Islamisk Stat. Hanne Andersen kom ind på udfordringerne med ulighed og negativ social arv. Og så kom Anne Lind selvfølgelig ind og slog et slag for folkeskolen. Og Gunvor, der for første gang nogensinde sagde, hun tog ordet på vores kongres. Hun talte selvfølgelig om ligestillingens sag. Noget, vi er mange, der brænder for. Og jeg er helt sikker på, at det ikke er det sidste, vi hører til dig, Gunvor. Og heldigvis for det. Og sådan er vores kongresser jo. I går da jeg sagde et par ord til vores internationale gæster, som vi har rigtig mange af, og som vi har indtryk af, har haft det godt og rart på vores kongres, så talte jeg netop om, at vi taler om alt her på vores kongresser, for sådan er vi. Vi er et altid parti, vi er forskellige, men vores debat har nærvær og nerve. Og så har vores debat også noget, som man ikke nødvendigvis finder alle steder i andre partier. Vores debat har lune. Der er altid et glimt i øjet. Og sådan skal det være. Men det, der egentlig er det bedste ved vores kongres og vores debat, det er, at vi også er meget konkrete. For os socialdemokrater, så handler det altid om den virkelige verden. Om resultater og rigtige forbedringer for rigtige mennesker. Noget, der kan mærkes. Og det var også det, som de to hilsner, vi fik i går, gjorde. Vi fik, som vi plejer, en fra LO og en fra DSU. Kære Harald, tak for din tale. Det kan godt være, at du er fagforeningsmand af den gamle skole. Men der er kun få, der har dit blik for de nye udfordringer og nye løsninger. Harald og jeg, vi har arbejdet sammen i efterhånden ganske mange år. Og det er jo sådan, Harald, når du taler, jamen så lytter vi andre. For det, du siger, det er altid værd at høre på. Du har svar på, hvor Danmark skal hen. Du taler de danske lønmodtageres sag på en særdeles overbevisende måde. Og du skal vide, at jeg blev utrolig glad for det, du sagde i går. Du sagde nemlig, vi skal vise de danske lønmodtagere, hvorfor krydset skal sættes ved Socialdemokraterne og ikke ved Løkke, Thule eller Samuelsen. Det er stærkt sagt, og det forpligter alle her i salen, og ikke mindst mig. Kære Harald, i går fremrykkede jeg jo den dagpengekommission, som vi selv har nedsat, sådan at jeg afrapporterer til næste år i 15, sådan at vi hurtigere kan komme i gang med en ny dagpengereform. Du ved jo godt, Harald, at der rundt omkring er rigtig mange holdninger til, hvordan det her dagpengesystem skal indrettes. Og der er vel ingen, der ved bedre end du, end at vi skal have en holdbar og en sikker løsning. Det må og skal være slut med Hovsa-Thulesen Dahl-løsninger på dagpengeområdet. Og derfor, Harald, er jeg også rigtig glad for, at du har sagt ja til på lønmodtagernes vegne at sidde med i dagpengekommissionen og give dit bidrag til, hvordan vi får et moderne, fleksibelt og robust dagpengesystem. Det har de danske lønmodtagere brug for. Det har de danske lønmodtagere krav på. I går fik vi så også en flot hilsen fra DSU's nye formand, Alexander. Kære Alexander, jeg besøgte jo jer DSU'ere her i foråret. I stod midt i et kampvalg om stort set alle poster i DSU. Og jeg må sige, at stemningen var ret intens den dag, jeg kiggede forbi. Sådan er politik også. Og jeg kan huske, at jeg kom derfra, og jeg tænkte,
Sikke en masse søde unge mennesker. Bare de nu passer godt på hinanden. Bare de nu samler kræfterne sammen igen, når stemmerne er talt op, og det hele er afgjort. I går og i dag kan vi alle her i salen se, at DSU stadig er Danmarks stærkeste politiske ungdomsorganisation. Og de kunne også se, at i dig, Alexander, der har DSU en klog og stærk stemme. Hvor er det rart at høre fra dig. Du siger nemlig, hvad du mener. Råt for usødet. Og sådan skal det jo være i DSU. Og derfor vil jeg også godt sige tak til de mange, mange DSU'ere, som vælger at ikke bare deltage i vores kongres, men også står heroppe og tager ordet. Det var mig og Jakob og Esben og mange andre. Det er godt, at I viser, hvor I står. Og noget, jeg altid har beundret ved DSU, det er, at de altid har blik for helheden. Nogle gange skulle man tro, at når det sådan var en politisk ungdomsorganisation, så var de kun optaget af, lige deres egne ting, SU og ungdomsuddannelser og den slags. Men for jer er politik meget, meget mere. DSU'erne taler om konflikt i Mellemøsten, Ukraine, Rusland, om IS' brutale fremfærd i Nordirak. I taler om arbejdsløshed og nulvækst, om tryghed for danske lønmodtagere. Og ved I hvad? Hvor er jeres kampagne Ret til respekt dog sej? Det er jo unge som jer. Gå ind og tjek den ud. Det er rigtig flot arbejde. Og det minder os om, at det er unge som jer, der kan bygge bro mellem mennesker med forskellig etnisk baggrund. Tusind tak skal I have for den kampagne. Kære DSU, vi kan slet ikke undvære jer. Og det kan vi slet ikke, når vi på et tidspunkt skal i gang med valgkampen. Alexander, han har sagt til mig, det har hele DSU gjort, DSU er klar til valget. Og kære Alexander, jeg må også sige, at vi havde simpelthen ikke forventet andet. For er der en ting, jeg har lært i de efterhånden mange år som formand for Socialdemokraterne, så er det, at man kan altid regne med DSU. Når valget bliver udskrevet, jamen så er jeg sådan set sikker på tre ting. Jeg er sikker på, at den første plakat, der kommer op, det er en DSU-plakat. Jeg er sikker på, at den plakat, der hænger højest, det er en, der er hængt op af DSU. Og vigtigst, så er jeg også sikker på, at jeres bliver den sjoveste plakat. For helt ærligt, hvis man ikke kan se det sjove i Løkke og Thulesen Dahl og Pape og Samuelsen, så skal man slet ikke melde sig ind i DSU. Kære DSU, tak fordi I er som I er. I er og bliver ryggraden i enhver socialdemokratiske valgkamp. I er en del af ryggraden af vores parti og selvfølgelig også vores fremtid. Og jeg glæder mig til igen at stå side om side med jer derude. I er fantastiske. Vi er et parti, og det mærker vi også i vores debat, der er rodfæstet i hele Danmark. Vi er vævet sammen med det velfærdssamfund, som vi møjsommeligt har fået bygget op igennem årtier. Vi er med, når kommunalbestyrelserne skal prioritere og træffe vanskelige beslutninger. Vi sidder der, når regionerne skal investere i den ene behandling frem for den anden. Igen vanskelige beslutninger. Vi tager ansvar i Europaparlamentet, når Europa skal tilbage i omdrejninger, og vi skal have vækst og flere arbejdspladser. Og det afspejlede debatten jo også meget tydeligt, hvor Sofie Hæstorp, Frank Jensen, Jeppe Kofod, Inga Blom Thomsen og mange andre fortalte om, hvad der sker ude i regionerne, i kommunerne og i Europaparlamentet. Og ja, som søde Connie fra Herning siger, jeg skal nok huske at rose kommuner og regioner. I gør et fantastisk arbejde derude hver eneste dag.
det gør også indtryk, hvad der bliver sagt derude. Det gør for eksempel indtryk, når formanden for KL, venstremanden Martin Damm og næstformanden i Danske Regioner, Carl Holst, de siger klokkeklart, at de ikke bare lige kan finde de 1,5 milliarder fra den ene dag til den anden, som der skal til for at få Lars Løkkes nulvækst til at hænge sammen. Så jo, der er bestemt grund til at lytte hvad der sker i kommuner og regioner. Vi sidder jo i regering, og som vi talte om i går, så er vi jo ved at rydde op efter VKO's 10 forsømte år. Vi sørger for, at Danmark kommer videre, men kommer videre på en måde, så vi har vores værdier, vores solidaritet og vores ordentlighed i behold. Det er det, vi står for. Men ikke nok med det. Vi vil gerne være med alle steder, og det hører vi også i debatten. I boligforeninger, menighedsråd, idrætsforeninger, DUI. Jeg ved I hvad? Der sidder altid en socialdemokrat med fingrene helt nede i opgaven. En socialdemokrat, der gerne vil tage ansvar og være med til at gøre noget for sit samfund, der hvor han eller hun nu er. For sådan er vi bare. Det er vores DNA. Vi vender ansigtet til musikken og aldrig nogensinde ryggen til ansvaret. Sådan er vi socialdemokrater, når vi arbejder i hele landet. Og når man sådan går ind og tager ansvar, uanset hvor vi så gør det henne, og vi gør det vitterligt mange forskellige steder, jamen så giver det jo knups. Det giver knups fra venstre, det giver knups fra højre. Og det første, som man åbenbart tænker, hvis man kommer fra Enhedslisten, SF eller Dansk Folkeparti for den sags skyld, det er åbenbart, nu må Socialdemokraterne gøre noget. Og igen vil jeg da sige til alle dem, som forventer meget af os, at vi takker for tilliden, men husk nu, at vi kan ikke gøre det hele alene. Og Dansk Folkeparti har jo også fyldt lidt i vores debat, og det er der selvfølgelig mange gode grunde til. Det mest åbenlyse er vel, at det parti er i stand til at mene og levere både det ene og det andet synspunkt. Hurtigt og altid taktisk smart, men ikke nødvendigvis sammenhængende. Der har været mange bud på, hvordan vi skal takle Dansk Folkeparti. Der er nogen, der synes, de er lidt modige, når de sådan siger, at vi skal knuselske Dansk Folkeparti og lade sådan om, deres politiske synspunkter er de samme som vores. Der er også andre, der føler sig lidt modige over at mene, at vi bare skal lade som om Dansk Folkeparti ikke eksisterer, arbejde uden om den. Men hold nu op. Dansk Folkeparti er et helt almindeligt parti, som et hvert andet parti i Danmark. Og ja, det er et parti, vi samarbejder med. Det gør vi jo i kommuner og regioner og også på Christiansborg. Vi samarbejder, som vi gør med alle partier. Vi samarbejder med alle partier i Folketinget, og sådan skal det selvfølgelig også være. Men det er jo også interessant at stille det enkle spørgsmål. Jamen, hvad mener Dansk Folkeparti så? Det er ikke altid så nemt at få fod på. Og lad os tage bare en politisk mærkesag, som egentlig siger noget om, hvor man hører til i politik. Nemlig spørgsmålet om lønmodtagernes rettigheder. Jamen, det er vel næppe tilfældigt, at Dansk Folkeparti med ret stor vellyst faktisk var med til at skære i fradraget på faglige kontingenter. Hensigten var klart, nemlig at svække danske lønmodtageres rettigheder. Det er meget enkelt. Eller hør bare, hvad Kristian Thulesen Dahl selv sagde i 2010 om fagforeningerne, og jeg citerer: der er jo virkelig et stort spænd mellem hvor meget de billigste og de dyreste koster. Det er vel ikke så svært at regne ud, hvad det egentlig handlede om. Nu vil vi, altså Socialdemokraterne, vi vil så hæve fradragsloftet for de faglige kontingenter. Det giver så en lille skattelettelse til 1,3 millioner danske lønmodtagere. Det er Socialdemokraternes forslag.
Det er ikke Dansk Folkepartis forslag. Det er rent faktisk det modsatte af, hvad Dansk Folkeparti fik indført, da de havde muligheden for det. Og hvordan var det nu, Dansk Folkeparti? Med det der forslag om at begrænse konfliktretten. Ja, det der forslag om, som ville åbne en ladeport for løndumping og utryghed for danske lønmodtagere. Jo, det var faktisk Dansk Folkeparti, der stod bag det. Nuvel, alle begår som bekendt fejl. Og som I sikkert har bemærket, så holder Dansk Folkeparti ikke sådan lige frem igen, når det gælder om at bruge ikke bare millioner eller milliarder på deres løfter. Men hvor mange af de her millioner og milliarder er blevet brugt på det faglige kontingent? I kender svaret. Et stort rundt nul. Hvad betyder det? Jamen, konkluder selv. Er det borgerligt at være ligeglad med lønmodtagernes rettigheder? Tja. En ting, vi i hvert fald godt kan sige, det er ikke socialdemokratisk. Ligesom et borgerligt parti selvfølgelig peger på en borgerlig statsminister. Fordi jeg tror nemlig på Kristian Thulesen Dahl, når han siger, at han peger på Lars Løkke Rasmussen som statsminister. Men jeg tror ikke på ham, når han siger, at han vil sige nej til Venstres nulvækst. Hvordan er det nu med den nulvækst? Jamen, vi talte jo om det i går, og der har været rigtig mange heroppe og fortælle om, hvad det betyder. Flemming Møller Mortensen for eksempel. Og det er der jo en rigtig god grund til. For det er vigtigt at forstå, sådan også ud i de næste år, hvad det egentlig betyder. For når Venstre taler om nulvækst, så kan de på en eller anden måde få det til at lyde som sådan en lille teknisk justering. Men sandheden, den er selvfølgelig en anden. Sandheden er, at nulvækst år for år vil udhule vores uddannelser, vores omsorg for de ældre, vores mulighed for at sikre fri og lige adgang til sundhed, hvis sygdom rammer. Og det første år, jamen så skal Lars Løkke finde 3 milliarder. Året efter 6 milliarder. År 3 så 9 milliarder, så 12 milliarder. Ja, faktisk kan man tale om en rigtig kedelig og trist tabel. Den såkaldte nulvækst-tabel. Det er Lars Løkkes tabel. Nulvækst, det er nemlig en maskine, der lige så stille og roligt udhuler det fællesskab, som vi brænder så meget for. Så igen, det bliver mere og mere tydeligt, hvad nulvækst betyder. Og så kan det være interessant at spørge, ved Kristian Thulesen Dahl så, hvad det betyder? Ved han, at det forholder sig sådan? Ja, det tror jeg godt, han gør. Og han ved også godt, at Lars Løkke Rasmussen og nulvækst, de kommer sammen, og de går sammen. Tag ikke fejl. For Socialdemokraterne, der handler politik altid om én ting. Det handler om resultater. Det gælder, når vi er i opposition, og det gælder også, når vi er i regeringen. Og derfor samarbejder vi med alle. Vi samarbejder med alle de partier, som vil. Og der er ikke nogen, der er bedre eller finere end andre. Og det gælder også Dansk Folkeparti. Vi indgår aftaler, og vi kan da sikkert også finde sammen på flere stræk. Det har vi også gjort. Godt for det. Vi tager faktisk altid Dansk Folkepartis mandater alvorligt. Og det er også derfor, vi opfordrer Dansk Folkeparti til at tage et ansvar. Og nu er Dansk Folkeparti meget ked af, at vi af og til skælder dem ud. Det er ikke noget imod, hvad de har sagt om os. Men husk nu, det er altså ikke os socialdemokrater, der har bedt Kristian Thulesen Dahl om at pege på Lars Løkke Rasmussen som deres statsministerkandidat. Det har han helt selv fundet ud af. Og det er ikke os, der har bedt Dansk Folkeparti at insistere på at være en del af Blå Blok. Det har de klaret helt selv. De har valgt.
Men er det så for meget at afkræve svar fra Dansk Folkeparti på deres gyldne løfter? Er det helt urimeligt at stille Kristian Thulesen Dahl til ansvar for hans egen dagpengereform? Nej, selvfølgelig er det da ikke det. Sagen med Dansk Folkeparti, det er faktisk, at de er så borgerlige, at det gør noget. Skattereformen fra 2009, som jo forgylder de rigeste danskere, dagpengereformen, det er vel nogle af de mest borgerlige reformer i nyere tid. Og der er to personer, der har skrevet under på det hele. Den ene er Lars Løkke Rasmussen, den anden er Kristian Thulesen Dahl. Så nej, vi har ingen oplevelse af, at Dansk Folkeparti er særlig vilde med at samarbejde. Det er de jo rigtig gode til at finde på undskyldninger for. Og noget af det, det påstår de jo, det kan jo måske skyldes min ringe person. Dansk Folkeparti, de siger i hvert fald, at de da egentlig gerne vil samarbejde. Det vil de gerne, hvis bare formanden var en anden hos Socialdemokraterne. Og der må man bare konstatere, at Dansk Folkeparti historisk har været simpelthen forfulgt af uheld. Poul var ikke god nok, Mogens var ikke god nok, jeg er ikke god nok til Dansk Folkeparti. Og det vil sige, at Dansk Folkeparti vil altid gerne arbejde sammen med Socialdemokraterne, hvis bare formanden var en anden. Sådan har det altid været, og helt ærligt, sådan tror jeg, det bliver ved med at være. Og på en eller anden måde, så kan man ikke rigtig fraviste sig den tanke, at Dansk Folkeparti, de bare egentlig siger, som de gør, for at skjule den lidt ubehagelige sandhed, at de faktisk slet ikke er så enige med os socialdemokrater. Og at de slet ikke egentlig er så meget socialdemokrater, som de sådan gerne alligevel lidt vil påstå. Og Dansk Folkeparti, ja, de gør jo bare, som de plejer, stikker en dårlig undskyldning frem for en god forklaring. Så kender vi dem igen. Og hvad var Kristian Thulesen Dahls reaktion på, at vi nu fremrykker Dagpengekommissionens arbejde? Ja, det skal jeg sige, han kaldte det en ommer. Men hvis der er noget, der er en ommer i dansk politik, jamen så er det da Kristian Thulesen Dahl-reformen. Om med den, det kan da gøres bedre. Det er bare lidt ærgerligt, at det tog så lang tid for Thulesen Dahl at blive enig med sig selv om, at den reform, han af egen fri vilje opfandt, den egentlig ikke var god nok. For det betyder jo noget. Det betyder jo noget for de mennesker, han har svigtet. Og det er jo derfor, at vi skal have en ny dagpengereform. Det er der også rigtig mange, der har været heroppe at sige. Gert Nielsen, Mogens Nørgaard, Lars Neumann, Henrik Petersen og mange andre. Selvfølgelig fylder det. Et af de allerstørste problemer med Thulesen Dahls reform, det var jo, at den blev alt for hurtigt og brutalt indfaset. For hvad nytter det egentlig, hvis man er god til at sætte post-it-sedler i en finanslov, hvis man så alligevel ikke kan regne? Thulesen Dahl-reformen, der var skønnet, at 2.000-4.000 ville opbruge deres dagpengeret. Vi ved nu, at det var 40.000. Og derfor har jeg også sagt meget tydeligt, at Socialdemokraterne, vi ser frem til, at vi får Dagpengekommissionens analyser og anbefalinger. Fremtidens Dagpengekommission skal nemlig ikke én gang til bygge på arbejde en sen aftentime, hvor der er blevet serveret lidt god flæskesteg. Det skal ikke bygge på hovsaløsninger og løse beregninger. Det skal bygge på virkeligheden. Og derfor skal vi socialdemokrater heller ikke kaste os ud i en konkurrence med Dansk Folkeparti om, hvem der nu kan have flest holdninger og bruge flest penge på fremtidens dagpengesystem. Det må Dansk Folkeparti selv om. For dem er det jo bare en milliard ekstra. Det tager de ikke så nøje. Men det bliver vi nødt til.
Fordi vi overholder selvfølgelig de rammer, som vi selv har sat op for kommissionens arbejde, og som lønmodtagerne, som jo er med i det arbejde, også har sagt ja til. Og det betyder også, at vi kommer ikke til at have et fikst og færdigt dagpengesystem, som vi kommer til at gå til valg på. Vi skal nu tænke os rigtig godt om. Og det, der er det vigtigste for os, når vi tænker, det er, at for os socialdemokrater er det altid afgørende og et mål i sig selv, at vi får et dagpengesystem, hvor der er færre, der opbruger deres dagpengeret på den måde, som det sker i dag. For det er jo antallet, det er jo de 40.000, der gør, at den dagpengereform har skabt så stor utryghed. Vi er optaget af, at de ledige skal føle tryghed. Det skal ikke være sådan, at dagpengesystemet i sig selv skaber utryghed. Det er noget af det, vi vil tale om i valgkampen. Som sagt, vi kom rigtig meget rundt i vores debat, og heldigvis så talte vi om rigtig meget andet end Dansk Folkeparti. Michael Schulz, Windfeldt og Simon fra DSU, de spørger, om vi har glemt det grønne. Og det havde Jens Joel i hvert fald ikke, som I selv kunne høre. Og nej, det har regeringen bestemt heller ikke. Det Danmark, vi efterlader til vores børn og børnebørn, det skal selvfølgelig være bedre i stand, end det vi selv fik i arv. Vi bliver nødt til at føre en politik i balance, hvor vi både har sunde virksomheder, der kan sikre arbejdspladser, og en ren natur, som vi kan glæde os over hver dag. Det er jo derfor, vi skifter sort kul ud med vindmøller. Det er jo derfor, vi begrænser brugen af sprøjtemidler, så vi fortsat kan tænde for vores vandhane og få rent drikkevand ud af den. Vi investerer 28 milliarder i en grøn togfond, fordi vi er meget ambitiøse på det her område. Og med Kirsten som miljøminister er vi godt i gang. Vi investerer i ren luft, så busserne for eksempel forurener mindre. Vi skruer op for kontrollen med forurening fra skibene. Næsten 150 millioner kroner bruger vi på renere luft. Det er mange penge, men det er jo også fordi, det er vigtigt for os alle sammen. Og så er der dyrene. Og hvem kan tale om dyr uden at nævne naturens muntre søn, Dan Jørgensen? Alle, der kender Dan, de ved jo, at alle levende væsener, uanset om de er tobenede eller firebenede, de står hans hjerte nær. Og den dag, som Dan, hvor Dan han blev udnævnt til fødevareminister, der var det sådan, om fuglene kvidrede lidt højere. Og grisene, de slog en ekstra krølle på halen, hvis de havde en. Og det havde de god grund til. For med Dan, der sikrer vi, at dyrevelfærden for svin bliver forbedret. Vel at mærke samtidig med, at vi bevarer dansk svineproduktion som et erhverv, der kan udvikle sig i Danmark og fastholde sin vigtige rolle for samfundsøkonomien. Igen, vi fører en politik i balance. Så se på Carsten Hansen, som jo også har været heroppe i dag. Han er også i gang med at sikre et Danmark i balance. Med Carsten, der har vi fået en moderne lejelov. Færre lejere ryger på gaden, fordi de ikke kan betale deres husleje. Det er jo også med noget med vores kontanthjælpsloft, afskaffelse af kontanthjælpsloftet at gøre. Vi bygger og renoverer almene boliger over hele landet, og nu skal vi i gang igen. For vi ønsker et Danmark i balance. Carsten sagde det jo egentlig helt enkelt. Vi ønsker et trygt Danmark, og det, der udgør den største tryghed i hverdagen, det er, at man føler sig tryg i sin opgang, i sit eget hjem, i sit eget boligområde. Det kæmper vi også for. Der er talt rigtig meget om sundhed, og tak til alle jer, som har rejst det emne. For Socialdemokraterne, der er sundhed en hjørnesten i vores velfærdssamfund. Og igen, det handler også om tryghed. Vi står for den fri og lige adgang. Det er en af kronjuvelerne i det, vi har bygget op i fællesskab.
For det skal være sådan, når man går til lægen, at det er dit CPR-nummer og ikke PIN-koden til dit dankort, du skal huske. Det er det, vi kæmper for. Og det betyder, at uanset hvem du er, hvad du kommer fra og hvad du har råd til, så skal man møde den samme behandling og kvalitet. Og derfor vender vi os selvfølgelig også mod regler om brugerbetaling, som flere har talt om i dag. Vi siger nej til skattefinansierede private sundhedsforsikringer, hvor nogen har mulighed for at springe køen over. Og vi har jo senest besluttet at investere 2,2 milliarder, så vi nu gør op med den forskelsbehandling, der har været i forhold til psykiske lidelser. Det er der også mange, der har kvitteret for, og det er jeg glad for. Og det er jo også, fordi sundheden er så vigtigt for det enkelte menneske og det enkelte menneskes tryghed, at vi har fremlagt en ambitiøs sundhedsplan til 5 milliarder kroner over de næste 4 år. Det er en plan, der de kommende år vil løfte kræftbehandlingen, så flere kommer til at overleve, og så flere får gode leveår, selvom de så trækkes med en af de rædselsfulde sygdomme, diabetes eller kol eller andre kroniske lidelser. Og Venstre, ja, de var jo hurtige ved havelån. Måske bare gik de lidt i panik, jeg ved det ikke. Så på Venstres nulvækstværksted, der fremtrillede de hurtigt et sundhedsudspil. Vupti, så var der penge til kræft. Og man kunne da sagtens have både nulvækst og alligevel bruge flere penge på sundhed, lød det fra Venstre. Det var et træk, der skulle vise, at forskellen mellem Venstre og os måske ikke var så stor, når det kom til sundhed. Det var Venstres hensigt. Men I kender jo godt Venstre. Og det er altid lidt for smart, lidt for fiffigt, og det var det også den her gang. For med nulvækst, så er der ikke meget at gøre godt med. Faktisk et stort rundt nul i de kommende år. Og derfor var det også en rigtig dårlig nyhed for os alle sammen, da Lars Løkke han sagde, at Venstres penge de ville række, som han sagde, til solen brænder ud. Ja. For det vi ved, det er, at hvis Venstre kun med hiv og sving, de kan jo kun skrabe penge sammen til 2015, så det gælder altså, kære venner, om at købe nogle meget stærke solbriller i det næste år. Kom ikke at sige, at der ikke er forskel på os og Venstre, når det drejer sig om sundhed. Og den forskel, det handler ikke bare om penge. For nogle tid siden, der foreslog Venstre, at man skulle gøre mere brug af privathospitaler. Ja, faktisk var begejstringen så stor, at der nærmest opstod mistanke om, at Venstre ligesom bare havde kopieret privathospitalernes eget udspil over i deres eget. Det kan jo godt være, at de har gjort det. Og Venstres Sofie Løde, hun sagde, og jeg citerer, det er trist, at den regering overhovedet ikke har formået at gøre noget ved ventetiderne. De er fuldstændig stagneret. Det er så forkert. Fordi sandheden er, at ventetiderne på landets sygehuse er historisk lav. Jeg har ikke været så lav, siden man begyndte at måle på det her. Og når de ikke undersøger tingene ordentligt, jamen så kan man jo godt få det indtryk, at Venstres forslag om at bruge mere af vores penge på privathospitaler, ja, det i virkeligheden handler mere om privathospitalerne, end det handler om patienterne. Og det er jo ikke sådan, at vi socialdemokrater på nogen måde er imod privathospitaler. De må meget gerne være her, de må gerne tjene penge. Og jeg synes også, det er fint, at de kan løfte noget af det, som det offentlige sundhedsvæsen har behov for, hvis ventetiden for eksempel er for lang. Men vi har jo set, hvad der kan ske, når Venstre bare tænder for de gyldne haner. Det var en dyr regning, som Lars Løkke han der fik smidt til skatteborgerne. Det har vi ikke råd til en gang til. For nogle uger siden der besøgte jeg så, som Nick også nævnte, Odense Universitetshospital sammen med sundhedsministeren. Og her talte vi selvfølgelig med en masse mennesker, patienter, læger og sygeplejersker. Og
Det, de gør derude, det er, at de har et særligt center, der behandler patienter med kræft. Og vi spurgte, og vi så, og vi fik indtryk af, hvor meget de kan, og hvor langt vi egentlig er nået med at hjælpe mennesker, der står i en rigtig vanskelig situation. Og jeg tror, at både Nick og jeg, eller det ved jeg, vi tog begge to derfra med en meget varm følelse af, at her var nogle mennesker, der bare gør en rigtig stor forskel. Og det er i øvrigt den følelse, man får hver gang. Hver gang man kommer ud og snakker med nogen, der er optaget af at gøre en forskel i vores offentlige sektor. Uanset om det er et jobcenter, eller en skole, eller et plejehjem, så står man tilbage med den varme følelse af, hvor gør de det bare godt. Og derfor skal vi også fra vores kongres sige til dem, hold op, hvor gør I det godt i den offentlige sektor. Vi er meget taknemmelige for det, I gør. Hvordan ser Venstre så på de offentligt ansatte? Ja, med nulvæksten, der er vejen jo banet for 24.000 færre offentlige ansatte, end vi har i dag. Jamen, det er jo færre læger, færre sygeplejerske, færre til at sikre den velfærd, som vi alle sammen nyder godt af hver evig eneste dag. Det er ude i regionerne, hvor man har tusindvis af arbejdspladserne, hvor man også selvfølgelig i sig selv sikrer lokal indflydelse, og hvor rigtig mange af vores offentlige ansatte arbejder. Skal de nedlægges, Venstre, eller skal regionerne fortsat være der? Vi ved det ikke. Venstre vil ikke svare. Vi giver plads til i de kommende år med vores planlagte udvikling i den offentlige service, at der kan komme flere, ikke færre, offentligt ansatte. For bedre velfærd, det kommer jo ikke af sig selv. Og vi står bag regionerne. Vi tror, at det er bedst for patienternes sundhed og sikkerhed og tryghed, at beslutningerne træffes lokalt. Vi tror på, at nordjyske sygehus skal styres fra Nordjylland, og selvfølgelig ikke fra Christiansborg. Det er meget enkelt for os. Kære alle sammen, jeg skal til at slutte. Vi har haft en forrygende debat. Og jeg vil slutte med at minde jer om, hvad det er, som egentlig er på spil. I den kommende tid vil vi høre Dansk Folkeparti og Venstre prøve at fortælle danskerne, at de egentlig ikke vil så meget noget, der er så forskelligt fra det, vi gerne vil. De vil bare gøre det lidt bedre og selvfølgelig også lidt billigere. De vil altså give os mere af det hele, selvfølgelig for den halve pris. Vi vil også sikkert høre dem lægge sådan lidt afstand til nullernes blokpolitik. Forleden dag var Kristian Thulesen Dahl ude med endnu en af sine mange taktiske meldinger fra dansk politik, hvor han fromt bedyrede, at Dansk Folkeparti ønsker et nyt strategisk samarbejde, for som han sagde, og jeg citerer, det er i virkeligheden for at undgå scenariet, hvor man kan få en kontrol ved grænsen ved at give køb på fru Jensens ældrepleje. Ja, hvordan skulle nogen kunne få den tanke, Thulesen Dahl, at man kunne gøre det? Hvordan kan man ryge ud i den urimelige vildfarelse, at Lars Løkke selvfølgelig, det Lars Løkke får for sin nulvækst, det får han selvfølgelig, hvis bare Kristian Thulesen Dahl og Dansk Folkeparti får deres grænsebom. Hvordan kan man få den tanke? Vi ved jo alle sammen, hvordan det forholder sig. Gennem nullerne, der var Kristian Thulesen Dahl jo med på den værste. Altså, det vil han selvfølgelig være igen. I går der holdt Dansk Folkeparti et stort landsmøde, og ikke et eneste krav blev der stillet til det Venstre, som han synes skal lede Danmark igennem i næste regering. Ikke et krav. Og som vores fantastiske politiske ordfører Maja Panduro har sagt det meget, meget skarpt, Dansk Folkeparti har kun et ultimativt krav til Lars Løkke Rasmussen, og det er, at Lars Løkke Rasmussen skal være statsminister. Så enkelt kan det siges.
Kære kongres, det valg, der kommer inden for et år, er det mest afgørende i Danmark i mange, mange år. Og jeg synes også, at vores diskussion her på kongressen har bekræftet, at vi godt er klar over alvoren. Forskellen på en socialdemokratisk ledet regering og Venstre, den har jo egentlig ikke været større i mange, mange år. For det vi ser nu, det er, at for første gang siden 98, jamen der går Venstre faktisk til valg på det, de virkelig står for. Nemlig tvivlsomme skattelettelser og nulvækst, og det betyder jo bare mere marked, mindre fællesskab. Det betyder, at der år for år skal skæres i velfærden. Arveafgiften skal ned, lettelser i topskatten, studehandler med Dansk Folkeparti. Det er Venstres vej. Vi kender den. Vi vil en anden vej. Socialdemokraterne er og bliver den kraft i Danmark, der altid tænker på helheden. Socialdemokraterne er den kraft i Danmark, der tager de nødvendige beslutninger, også når det er svært. Vi betaler regningerne til tiden, og selvfølgelig med vores egne penge. Vi tror fuldt og fast på det velfærdssamfund, som vi i fællesskab har skabt år for år. Vi tror fuldt og fast på styrken i alle mennesker. Vi tror på, at alle skal med. Hvorfor? Fordi alle mennesker er lige meget værd. Det er vores stærkeste værdi. Og derfor går vi selvfølgelig til valg på at investere mere i det fællesskab, som vi tror på. Investere lidt mere i vores velfærd. Vi går til valg på at holde fast i en udvikling, hvor arbejdsløsheden falder og beskæftigelsen stiger. Hvor der er styr på økonomien, hvor vores børns uddannelser bliver bedre, hvor vi bliver bedre til at behandle kræft, hvor vi bekæmper social dumping, hvor fattigdommen det er ikke noget, vi visker om, fordi det er det letteste, det er noget, vi aktivt handler på. Og hvor vi er i fuld gang med en grøn omstilling af Danmark. Kort sagt, et Danmark, som nu er tilbage på sporet, og som vi ønsker at holde på sporet. Et Danmark, som er kommet videre efter 10 år med VKO. Et Danmark, som vi er sammen om, alle sammen. Det er det, Socialdemokraterne står for. Det stod vi for før i tiden, det står vi for nu, og det står vi også for i fremtiden. Og det er i al sin enkelhed det, vi går til valg på. Jeg er ikke i tvivl. Vi kan gøre det. Men som jeg også sagde det i går, vi kan kun gøre det, hvis vi gør det, vi også altid taler om, står sammen. Vi står foran en valgkamp, hvor vores modstandere de vil komme med alt det, de har, inklusive Søren Pind og hvad de ellers har. Kære kongres, der er jo ingen tvivl om, at det er Venstre, som har pengene og de smarte annoncer. Og hvis vi indrykker en annonce, så indrykker de tre og meget større. I Venstre der er penge jo åbenbart ikke noget, man taler om, det er bare noget, man bruger. Sådan ved vi godt, sådan er det ikke hos os. Men vi har jo så også noget, som Venstre ikke har. Vi har hinanden. Og når først vi socialdemokrater sætter os for, at vi vil vinde, jamen så stopper vores kampagne jo ikke, før det sidste afstemningssted er lukket. Vores kampagne stopper ikke, til der ikke er en eneste rose at dele ud i Danmark. Vi bliver ved, ikke for min skyld, ikke for partiets skyld, men fordi vi er helt overbevist om, at det er bedst for Danmark, hvis vi nu fortsætter på det spor, vi har skabt. Og fordi vi tror på det, vi slås for. Vi er overbeviste om, at et stærkt fællesskab, det er det bedste for Danmark. Og kære kammerater, det er nu, vi skal holde fast.
Vi kan vinde det valg, vi skal vinde det valg, og det er sammen, vi skal gøre det. Tak for en god debat.